Jeg har valgt at tage fat på det store tab af arbejdspladser, som Danmark oplever som følge af en øget globalisering og internationalisering. Men er problemet virkelig så stort, og hvad kan vi gøre for at løse det på bedst mulig vis? Det vil jeg prøve at svare på. For at definere problemet helt konkret, så handler det altså om, at det for mange danske virksomheder kan betale sig at outsource simple og lavtlønnede jobs til f.eks. Asien, hvor lønnen er lav. Det skyldes, at der er så meget ledig arbejdskraft, at der dannes konkurrence imellem dem, og lønnen derfor bliver presset ned. Det gør altså, at virksomheden som forbruger har et meget stor hylde at vælge på, og derfor kan vælge det bedste og det billigste. Men fordi at mange af de jobs, som virksomhederne outsourcer til Asien, er lavtlønnede og lavt uddannede, så vælger de for det meste bare det billigste. At de kan betale sig at flytte produktionen om på den anden side af kloden, skyldes, at transportmulighederne er blevet mange og ikke mindst billige. Og det er grundet den øgede globalisering. Eksemplerne er mange, og endnu et kunne være vores slagtning af svin. Vi sender altså svin lige ned over den dansk-tyske grænse for at blive slagtet med samme kvalitet, men til en væsentligt lavere løn. Det er altså arbejdspladser og dermed penge, som vi sender direkte ned i den tyske statskasse. Hvis man skal se på nogle af argumenterne for, om vi skal tage problemet op lige nu, eller om det simpelthen er overvurderet, så kan man kigge på to sider. På den ene side har man dem, som synes, at problemet er meget seriøst og alvorligt, og vi skal tage fat på det lige nu, mens man på den anden side har dem, som synes, det er overvurderet og er meget skeptiske over for, om det er så seriøst, som det ser ud til. Dem, som synes, vi kan tage fat på det lige nu, de synes, at globaliseringstruslen ikke må underdrives, og hvis vi ikke tager fat i problemet nu, så vil det kun blive større og ikke være muligt at tage fat på i fremtiden. De mener også, at det ikke kun er arbejdspladser, som går Danmark forbi, men også penge i form af investeringer udefra. Dem, som er meget skeptiske over for den her problemstilling, de siger, at Danmark altid har kunnet klare den øgede konkurrence, og det danske arbejdsmarked er meget fleksibelt, og der også er et stort socialt sikkerhedsnet under det danske arbejdsmarked, som kan tage vare på dem, som bliver udstødt. Når de siger fleksibelt, så mener de, at det er meget nemt at komme ind på arbejdsmarkedet, men det er også meget nemt at komme ud. Der er altså en høj mobilitet mellem arbejdsmarkedet og uden for arbejdsmarkedet. De synes også, at de høje skatters negative påvirkning på erhvervsmiljøet er overvurderet og ikke nær så negativ som antaget. Tabet af arbejdspladser er dog ikke til at overse, og det må bestemt ikke ignoreres. Det handler om at effektivisere og simpelthen gøre dansk arbejdskraft billigere. Men hvordan gør man så lige det? Jo, vi kunne starte med at tage fat på de mange skatter, som præger det danske erhvervsliv. Både selskabsskatten, men bestemt også de mange miljøskatter, som vi har. Men mest af alt skal vi tage fat på den indkomstskatten, som presser lønnen i vejret og gør det meget dyrt at holde virksomhed i Danmark. Men hvis vi skal sænke alle de her skatter, så kræver det også, at vi bliver nødt til at skære ned på den offentlige sektor. Uden de skatter vi har simpelthen ikke råd til at holde det her meget høje serviceniveau og mange af de her velfærdsydelser i gang, uden de skatter, som vi tjener penge ind på. Derfor skal vi altså formindske den offentlige sektor og sænke det vanvittigt høje serviceniveau, som vi holder, og flytte de mange arbejdspladser, som tjener penge af statskassen, over i den private sektor, hvor de kan tjene såkaldte nye penge, og i bedste fald skal de penge komme fra eksport af de varer, som de producerer. Derudover skal der være fokus på uddannelse og forskning. Det skal altså opprioriteres, så vi kan få et højt uddannet samfund. For at konkludere på det her, så handler det altså om, at vi et eller andet sted skal spare, hvis vi vil holde vores arbejdspladser og virksomheder i Danmark.